Bedstemor beslutter sig for at vise lidt omsorg, men kokken er tydeligvis ikke i humør. Emily stormer ind og bestiller honninggelé med Coca-Cola smag. Lyder som en udfordring, ikke? What? Oh. Okay, det må vi se på. Mike har virkelig brug for den flaske, ligesom på billedet, men han skal drikke det hele først. Mike elsker cola så meget. Ups, det var ikke pænt, selvom det var klassisk. Hvorfor gør du det? Far siger, at cola ikke er sundt, men han drak hele flasken. Okay, hvad som helst. Hæld nogle nerdslik i flasken. Perfekt. Nu tilsæt tyk majssirup. Præcis hvad Emily bad om. Voila. Og den tomme sirupsflaske ryger direkte i skraldespanden. Han har ikke brug for den længere. De er så kræsne. Mike undskylder igen, hvilket bliver til en hel dag med undskyldning. Han skruer låget på og begynder at ryste flasken kraftigt, så alt bliver blandet grundigt. Det ser godt ud. Emily vil elske det. Nu skal dette mesterværk stå lidt. Hej Mike, hvad laver du? Jeg forstår. Han sidder fast. En klassisk fælde for enhver med en sødtand. Er du i live? Han har det fint. Han river flasken af sin hånd og kan lægge den i en skål med is. Bedstemor, kom nu. Vi tror på dig. Men uden held. Hun er løbet tør for honning. Det betyder en tur til bistedet. Bedstemor tror på en eller anden måde, at bierne bare vil give hende honningen gratis. Hun går hen til bistedet, som om det er hendes egen baghave. Tror hun virkelig, at de vil lytte til hende? Men se på hende. Hun stjal faktisk honningkagen fra bierne. Lad os komme tilbage til køkkenet. Bedstemor er tilbage med et trofæ. Se der, ægte honningkager. Mike er forfærdet. En hel sværm af bier flyver efter ham. Bedstemor skovler roligt honningen i en flaske med en spattel. Det er så smukt, og farven er fantastisk. Fyrene, hvor er I? Hvad sker der? Det er bierne, hendes kære små bier. De kom for deres honningkage, og nu er de væk. Bedstemor, lad være med at skræmme os sådan. Nu er det tid til at lukke låget og sende flasken i køleskabet. Lad det køle af. Kokken, vores kulinariske geni. Jeg er sikker på, at din idé vil blive en succes. Wow. Hun toucher noget cola, laver det til gelæs, tilføjer cola-gummibamser og selvfølgelig guld. Ja, selvfølgelig. Hvad er en opskrift uden guld? Det bliver lækkert og glamourøst. Hun blander det hele. Det er så smukt. Lad os putte det i en tom flaske. Det ligner gylden væske, men det ser godt ud. Mike er imponeret, og bedstemor er forfærdet. Hey! No. Kokken har brug for, at guldet sætter sig hurtigt. Tid til det tunge skyts, flydende nitrogen. Køleskabet kan tage en pause. Bedstemor og Mike ser det som et show. Damp overalt. Det ser fantastisk ud. Bedstemor husker pludselig, at hun næsten glemte sin honninggelé. Hun tager den ud af køleskabet. Sådan skal det være. Det er det. Tid til at smage på det. Først honninggeléen i bjørneflasken. Wow, det må være så lækkert. Cool. Næste kokkens guldgelé. Det ser magisk ud. Emily smager det. Wow, det er faktisk cola-smag, præcis som det skal være. Og endelig Mikes gelé med nerds. Det ser også sejt ud. Du skal prøve det. Det er bare utroligt. Så godt, at hun kunne sluge sin tunge. Og dommen, bror Mike, du er den bedste. Mike er chokeret. Han troede, han havde tabt.
En ny dag, en ny bestilling. Kokken er allerede i dårligt humør. Emma vil have pandekager denne gang. Mike, bare rolig. Du klarer det. Kokken går straks i gang. Farverig dej og små vingummibamser. Smukt. Bedstemor, bland dig ikke. Det er forbudt at røre ved kokkens retter. Mike får en genial idé. Emily har en hund ved navn Chloe, så han vil lave en pandekage til hendes ære. Med sort dej tegner han omridset og fylder det ud med farve. Han vælger det bedste design. Emily vil helt sikkert elske det. Og selvfølgelig lyserøde detaljer, en sløjfe og små øjne. Alt, der er tilbage, er at vende den. Perfekt. Hey, hvor er bedstemor? Hun smuttede væk igen. I mellemtiden er bedstemor ude i haven og høster grøntsager, gulerødder, zucchini. Og hun kommer tilbage med sit udbytte og annoncerer, at hun laver pandekager af grøntsager. Hun river alt. Så tilsætter hun mel, æg og selvfølgelig mælk. Og nu skal du røre det. Bedstemor, du gør det som en professionel. Dejen er klar. På panden går det. Jeg tror, det er tid til at vende det. Det er perfekt. Mike, hvad synes du? Bedstemor lægger pandekagerne på en tallerken og tilføjer lidt creme fraiche og lidt dal på toppen. Kok, Oh, my. synes du, det er godt? Kokken er ligeglad. Hun tager sine mini-pandekager og arrangerer dem på en tallerken i form af et bjørnehoved. Så tilføjer hun marmelade til ørerne. Kokken er virkelig en mester i præsentation. Mike har ventet længe nok. Lad os servere retterne nu. Oh, my. Først bedstemors pandekager med dild. Ja, Emily laver en grimasse. Hun kan tydeligvis ikke lide noget med grøntsager. Næste. Kokkens mini-pandekager. De ser sage ud, og de smager selvfølgelig lækkert. Og endelig Mikes mesterværk, Chloe hånden. Emily er helt vild med det. Mike er på toppen igen. Endnu en sejr til ham. Nu vil Emily have en burger. Og igen forventer hun den mest lækre i verden. Hakket kød? Det er ulækkert. Hvem spiser overhovedet det? Men for sin søster er han nødt til at prøve. Kom nu. Hvem vinder bøffer på den måde? Ja, din søster vil ikke kunne lide det. Det er jeg sikker på. Og så får han en idé. Han vil lave en sød burger. Nutella på bollerne. Mere af det. Emily har jo en sød tand. Bingo. Lad os putte skumfiduser på toppen. Det er så godt. I mellemtiden steger bedstemor bollerne og går derefter videre til bøfferne. Bare det sædvanlige. Du skal bare vente lidt. Bedstemor, sov ikke. Du skal gøre maden færdig. Vend bøffen og beskær dig. Mike brænder skumfiduser for at gøre dem endnu mere velsmagende. Han lægger dem i burgeren, tilføjer vingummistrimler ovenpå og lukker den med en bolle. Tada! Det søde monster er klar. Kokken, vores professionelle, bygger en kompliceret kreation. Bøffer, bacon. Og så begynder hun at samle. Ketchup,
salat, bøf, ost, tomater, løg og bacon. Og nu gentager vi det hele et par gange mere. Sikke en kæmpe burger. Den er færdig, og den er i topklasse. Bedstemor, du burde følge med kokken. Vi tilføjer løg. Pickles. Hun saltede dem selv. En tomatskive og masser af sauce, så den ikke bliver for tør. Hun topper den med en bolle. Jeg tror, det er omtrent samme størrelse. Hej, Mike. Brænder du ting igen? Det er det. Hey, alle er klar. Det er tid til at smage. Emily er chokeret over størrelsen på burgeren. Den kan ikke engang være i hendes mund, men den er så lækker. Næste er bedstemors. Hey, Hvordan kan du lide det der? Ups. Alt fyldet falder ud. Det kommer ikke til at fungere. Og endelig Mikes søde burger. Den ser usædvanlig ud. Så Emily tager en bid og giver sin dom. det er ikke så godt. Mike taber, og vinderen er kokken. You're very